Et industrielt netværk er, når en masse virksomheder går sammen om at lave et samlet produkt. Her der har jeg lavet et eksempel, hvor der er en masse virksomheder, der vil lave en fiskekutter. For at lave en fiskekutter skal man også bruge et ekkolod. Og ekkoloddet bliver så lavet af en anden virksomhed, som hedder Dankold. Man har også brug for fiskenet til en fiskekutter. Det er man også nogen, der laver. Og der er så også nogen, der skal lave tåret til fiskenettet. En fiskekutter har også et samarbejde med en fiskefabrik, som de så giver fisk til. Så er der også en fiskeriskole, som de uddanner folk, der kan være på fiskekutterne til. Og til sidst har man så et samlet produkt, en fiskekutter. Og det er sådan et industrielt netværk fungerer. Konklusionen det er så, at ved at man går sammen så mange virksomheder, bliver man stærkere over for konkurrence.